Ja, og så skal vi, så skal vi have gang, eller? Hvorfor? Vil du være med det? Bare for, at jeg kan ikke løfte. Nu er det i midten, gør jeg. Ja. Ja. Nå, i tronstolen. Ja. Det er godt. Kan man det? Ja, det er godt. Det er sjovt. Jeg har en numsnæl i den. Hvad var? Jeg vil gerne have nu. Vil du have nummer? Jeg vil sikkert have nummer. Vil du være glad for det? Jeg synes, det er en god idé at holde. Jeg kunne godt tænke mig at holde spillet sammen. Fordi så er det nemlig sjovest, ikke? Wow. Når jeg ikke sidder, som sådan en humørødelægger på bogen lige midt i en mur mellem Mexico og... Ja, men jeg vil skynde mig at kaste mig ud i det, fordi vi har på den ene side god tid, og på den anden side dårlig tid, fordi at Trine, hun drøner afsted, når klokken den er 20:10, så hun begynder allerede at blive urolig, når klokken den er omkring 13-14 over, fordi hun skal til prøve på City Singler i København klokken 12. Så I skal ikke regne på, hvor hurtigt hun kører. Men ellers er programmet som sådan, at når jeg har budt velkommen, og så får Geir, årets instruktør, lov til at sige en lille smule, og I har lov til at stille op spørgsmål undervejs. Og I er også så velkommen til at stille spørgsmål til alle spillerne her undervejs. Og når vi så synes, vi har snakket nok omkring bordet, så er der ligesom, fordi jeg ved for eksempel, Lene vil gerne snakke med Christiane og Geir. Og hvis der er andre, der har særlige ønsker om at snakke med nogen, så står vi til rådighed bagefter. Det lyder godt. Og det er undtaget Trine. Så spørgsmålet til dig, de nu vil komme først. Ja. Ja. Men jeg vil jo gerne... det skal nødigt overskygge alt det andet sjove ved det her, men jeg ved, at stifttiden i hvert fald længere har været nysgerrig efter, hvordan det går. Specielt her i Kataminio. Men det går med billetsalget. Og det går skræmmende godt. Jeg er faktisk ude i den situation, så jeg lige pludselig overvejede om... Gud, jeg plejer at tage billetter fra til mine hovedsponsorer sådan hen i løbet af februar og marts. Og allerede i december fik jeg pludselig chok, at... gode pladser til mine sponsorer, så jeg måtte skynde mig lige at rive et bord ud der og et bord ud der. Og nogle af dagene, hvor jeg skal have noget til mine sponsorer, at de kom helt ned ved bord 8. Fordi at billetterne er blevet revet væk i tempo, som jeg ikke har været ude for før. Og jeg har diskuteret lidt med mig selv, om jeg skal kalde det et kvantespring eller et paradigmeskift, men det er i hvert fald den slags ord, vi skal have fat i. Det har altså betydet noget, at vi sidste år... Først og fremmest har det betydet noget, at vi lavede en skidegod revy sidste år. Men så har det selvfølgelig også betydet noget, at vi fik både revyernes revy og TV2 Charlies, årets bedste revy. Og sidst men ikke mindst, tror jeg, grunden til, at folk har haft travlt, der var mange, der måtte gå forgæves sidste år. Det er også en god, det animerer folk til at komme ud af røret og få bestilt deres billetter, at de sidste år måske ikke kunne nå det. Vi har solgt 4/5 af de billetter, vi har til rådighed i alt. Altså det vil sige over 4.000 af de lidt over 5.000, der er. Og det er faktisk, vi har allerede sat 2 ekstra forestillinger på, som vi har sat på sådan uden at lave noget nummer ud af det. Bare fordi, at der var en interesse for, at den dag, og den, der har vi åbnet ekstra søndag og en ekstra lørdags middagsforestilling. Og vi kommer helt sikkert til at sætte flere ekstra forestillinger på. Men den ting, at vi kommer til at sætte flere på, kunne jeg egentlig godt tænke mig, at I venter med at skrive. Nu vil jeg gerne lige, at folk lige løber efter de sidste, før jeg... Og så har jeg jo det, at jeg sender min firmabrosyre ud til 1.800 firmaer i løbet af de næste 14 dage. Og det er... Jeg kunne godt springe det over, men det vil jeg vil bare ikke bryde den tradition, jeg har sendt den ud i 10 år. Og jeg tror lige præcis det, at blive ved med at gøre det, har en betydning. Men der kommer til at være nogen, hvor der ikke er nogen billetter til dem, så kan de lære det.
Det er en luksussituation at være i. Men det skal heller ikke køres for langt ud. Jeg skal virkelig sørge for at få så mange af dem ind som muligt. Men der bliver folk, der kommer til at gå forgæves til sommer. Det er der ingen tvivl. Fordi vi kan ikke udvide perioden. Det kan vi ikke. For det har jeg lovet mine spillere, at de kan godt køre en rejse dagen efter den sidste forestilling. Og det er der nogen, der har gjort. Så det er bare sådan. Vi kan lave flere forestillinger inden for perioden, men det kan ikke forlænge. Jeg skal til Kjærlig Minde bagefter. Nå, men det var min velkomst og orientering om det, og I er også velkommen til at få uddybende spørgsmål til billetsal og alt muligt andet bagefter. Nu synes jeg godt, at jeg vil give ordet til Geir. Tak. Jeg fremturer jo med norsk humor. Det gik godt sidste år, så... Det er en meget, meget lang tradition for at importere nordmænd til Danmark. Så gør det gælde Lune her fra Jørgen Herman Vessel og Ludvig Holberg. Det er Frederik Guldbrandsen og mig. Det er så sige, og ja. Og vi kalder os ikke indvandrere, vi kalder os ulandsfrivillige, fordi I har sådan en glæde af det. Jeg er først og fremmest rigtig, rigtig glad for at blive spurgt til den ære, og det er, at jeg så forestillingen, så revyen sidste år. Og det er noget af det dristigste og sjoveste, jeg har set i lang tid. Jeg synes, det var på så højt niveau. Og den der måde, man griber fat i materiale på her, at man slår det højre og det venstre, og opad og nedad. Og folk kan bare tage sig sammen, kan de. Og det er meget uafhørigt, men samtidig på et meget højt niveau. Og så er det lavpandet på at... altså lavpandet med stil, det er altså meget, meget sjældent. Og så tænkte jeg, i løbet af den sommer, hvor det gik så ualmindeligt godt for den her revy, og alle de priser, den her hjem bagefter, så jeg husker lov, at man kommer lige bagefter, så er det ingen, så lægger mærke, hvis man græder sig, for alle husker det der, at kæmpe over, hvor det gik så strålende. Jeg vælger det, fordi man går jo virkelig ind i en succes, altså man går ind i Danmarks bedste revy her, og får lov at være med på det. Så jeg siger bare tak, jeg glæder mig, og jeg har været meget nervøs indtil i går, men jeg var lidt nervøs. Og har lyst til at komme i gang, fordi nu har jeg mødt alle, som er med, og skal være med og lave det her. Ikke forfatterne, nogen kender jeg, noget ved vi, noget ved vi ikke. Men jeg har mødt et kreativt miljø, et mikrokosmos, som er så overdådigt sjovt at være sammen med. Så jeg tror, at vi kan få både det ene og det andet ud af det her. Og lad os se, om ikke publikum også får glæde af det. Så, vi glæder os. Skal vi se om... tusind tak. Jeg afbryder dig, Geir. Nej. Jeg kan bare blive ved. Kan vi trykke på knappen igen, så får det der. Så det var godt, jeg afbryder. Jeg ville godt sikre mig, at hvis der var nogen, der ville spørge Trine om noget, inden hun løb ud døren. Ja, det er der helt sikkert. Jeg vil helt sikkert gerne vide, hvorfor du har sagt ja igen. Om det er også bare fordi, i Guds øjne, det er Danmarks bedste revy. Ja, men det var jo det var jo fantastisk at være med sidste år, men det var jo faktisk inden vi sådan... Det var ret hurtigt, ikke Mads? Eller? Jeg kan ikke engang høre, vi snakkede om. Men jeg synes bare, der er en fantastisk atmosfære hernede og højt til loftet. Og ja, så nogle af de der latterlige, åndssvage, dumme sider, jeg har fik lov til at blomstre lidt op, og det var jeg meget glad for. Så det er sådan... total legeplads på sådan en som mig. Du har jo leget mange større steder før. Det må man sige, ja. Ja. Hvad er så det, som jeg mener det her i forhold til så at stå i Sønderborg? Det er for lov til at sætte en masse fingeraftryk. Ja. Større medbestemmelse, ja. Selvbestemmelse. Medbestemmelse, selvbestemmelse. Mm-hmm. Ja, men altså jeg siger, jeg har været rigtig glad for, hvad alle revyer jeg har været i. Måske det der med, at jeg fik lov til at vise nogle sider, som jeg har gået og tænkt på længe. Så jeg ville gerne prøve at lege lidt med. Det fik jeg lov til her sidste år. Det, i år der bliver det totalt meget mere. Meget sikkert. Fuldstændig. Det er meget sikkert. Det er meget sikkert. Nej, nej. Det ved I ikke noget om. Du har også jakkesegne. Nej, men det skal jeg jo tage jo. Ja, nu er ja. Men der er også noget med at få lov til at stå, hvor publikum er tæt på, hvor det er mere intimt. Det har også en helt klar charme.
Det blev jeg meget forelsket i. Når du siger det her med at få lov til at selv sætte nogle fingeraftryk, hvad var det for nogle ting, du synes, du fik lov til at lave her sidste år, som du ikke har lavet tidligere andre steder? Nu skal jeg tænke mig om. Ja, det skal du. sidste år var det rigtig meget, altså, men der var meget musik i vores revy sidste år, hvilket jeg synes er, der hvor jeg virkelig gerne vil have, der er noget musik. Det er der også i alle de andre revyer, men det er jo sådan lidt mere, fordi det er så intimt, så det er sådan lidt mere en intimkoncert over sig, jeg godt kan lide. Og det er måske også det, at musikken kan tale for sig selv, som i det her brudnummer. Ja, ja det, men det har jeg jo lavet før. Det ved jeg godt, ja, men alligevel. Lad mig sige det med et ord, det er det intime. Ja. Ja. Men så, hvis der ikke er flere, der sådan har direkte spørgsmål til Trine, så synes jeg, vi skal give hende lov til at drøne afsted. Ja. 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 Og tak fordi du var her i går. Og hvad lavede I i går? Ja, altså i går. I går er jeg faktisk, altså man kan sige, i går er den dag på revyen, hvor jeg egentlig er mest nervøs og nærmest mere nervøs end til premieren. Fordi det er der, hvor man skal mærke, hvordan er kemien. Nu vidste jeg, at mange havde det godt sammen, men som vi kommer til, så er der også et nyt, eller to nye mennesker, tre nye mennesker, assistenten der. Og hvordan er kemien, energien imellem hele gruppen? Det Og sidder I i rundkreds? Nej, vi sidder vi er mere firkantede. Vi sidder omkring et rektangulært bord med tre retter fra Tornøs køkken, og de havde oppe sig. Der er de smager godt. Der er en suppe, der er en rundkreds. Ja, nej. Det havde jeg så for at spille. Det spiller ikke meget. Så spillede vi under i glasset. Ja, det gjorde ja. Og så øvede vi startsang og slutsang, og det sidste nummer op til pausen. Og det er det på den side, og vi fik sorteret bunkerne af tekster, så nu har vi alt, hvad vi skal bruge. Og vi malede tre værelser. Det er løgn. Og så malede vi. Det er i hvert fald løgn. Ja. Men jeg glæder mig meget til at komme hernede igen. Virkelig. Så. Og jeg synes, at I andre skal sige, at jeg også rigtig meget til. Det kan ja, være, når det kommer til. Det bliver vores tid. Nå, jamen, der er jo ikke nogen grund til at fortælle jer. Grunden til, at Trine skal skynde sig, det er, at Sigge Single har jo premiere på torsdag den 23. marts i Glassalen. Og det er den, der udskyder premieren i Kærlighed. Det er det faktisk, ja. Eller er det det? Ja, det er derfor vi udskyder den. Det er derfor vi har planlagt den til at være en uge senere end vi plejer. For at kunne trille med igen. Det er kun min skyld hele. Ja. Er stedet med dig, Miss Pige? Du er bare dårlig. Jamen faktisk, at nu du så sidder der, så er der også en grund til, at du har sagt ja til at være der igen. Ja. Og det er ikke garanteret ikke kun hyggen. Det er kun hyrerne. Nej, jeg sagde ja, fordi jeg synes, det har været så sjovt. Det har virkelig, virkelig været sjovt at være med, og det var så fedt at lege med de her mennesker. Jeg har aldrig nogensinde... jeg har været forskellige steder på Pejsegården og alle mulige andre steder, og det har også været fantastisk. Jeg har lært utrolig meget, og hver gang jeg kommer et nyt sted, så kan jeg mærke, wow, hvor meget man kan lære. Og så nogle gange er det meget rart og sådan svagt selv i røven at komme et nyt sted, hvor man ikke kender nogen. Og det var også meget nervøs for den sidste gang. Men de her legekammerater, de har virkelig lært mig så meget, og følt mig og gav mig nærmest inspirationen tilbage. Og det tænker jeg, det er et godt sted. Det er en fantastisk legeplads. Så. Og folk rundt omkring, altså rundt om revyen, altså det har også samlet rigtig meget. Og alle de frivillige, alle dem, der kæmper så meget, jeg synes, det er helt fantastisk. Ja, så det glæder mig til at opleve igen. Så. Det er en ny familie. But I really like. Og i år har jeg tænkt mig at kun tale på tysk. I don't know. Aber das ist deutsch. Mennesker jo sådan for alvor, for nu har vi lidt mere ro på.
Altså, det er jo, for det første er det jo Christiane, som er ny skuespiller, som ikke har været ny skuespiller i Kerteminde. Ikke helt ny. Vi har faktisk gået i skole samtidig. Ikke samme år, men for kender hinanden helt tilbage fra fra Lotfesterne. Dansk organisation af teaterskolefester. Det sad faktisk og talte om næsten 3 timer. I går, så fik vi lige det. Var godt, som genopfriskede vores hold. Og hvem var lige op sådan med? Og det var ikke mig. Nej, det var godt. Og så Geir har vi jo introduceret. Og så vil jeg også præsentere vores instruktørassistent for i år. Det er min datter. Det er Emilie, som skal være den fuldstændig sindssyge blæksprutte funktion, som det er at være. Altså det er i hvert fald den, der på papiret har flest opgaver. Ja. Det er der ingen tvivl om. Ja, det var det. Så er der ligesom frit slag igen. Vi vil rigtig gerne hjælpe hen til kameraet. Ja, altså en af en hen til kameraet. Og, ja. Men ved jeg ikke, om vi bare skal gøre med det samme, eller om der er nogen, der har brug for, at I stadig sidder sådan sammen. Mens vi sidder her, så lad os lige spørge, om der er flere ting. Fordi jeg ved, at Lene vil også gerne snakke med nogen en og en, og Svend vil også snakke med nogen en og en. Så det kan godt være, så er der lige Peter, som måske vil have noget samlet, eller vil du også bare en? Jamen, så tror jeg, vi er der. Jeg vil godt lige have lov til nu. Kan man ikke være uhøflig at kunne spørge nogen om noget? Jeg skal lige have lov til at spørge nogen om noget. Ja. Kim, du er sådan, der har været her længst. Næste efter Mads. 8 år i år, ja. Og der er jo lidt den der med, at kan man ikke risikere på et eller andet tidspunkt, at du kender det hele, du ved det hele, at det bare bliver lidt, hvis man tager en gang i solskole på, så er det det, vi gør, eller er det egentlig, at der kommer en ny på holdet og en ny instruktør, er det nok til, at du vil tænke, yes, så er der udfordringer. Jamen, det er selvfølgelig en risiko. Jeg prøver virkelig hver år at nulstille mig, sådan at det er noget nyt. Altså, og så prøver at der kan komme ny inspiration og tage de nye energier, der kommer fra instruktører og fra medspillere. Det er ikke dig, der hele tiden siger, at vi plejer. Ej, det prøver jeg faktisk bevidst at lade være med. Altså, når vi kommer længere hen, så kan jeg godt mærke, så ved jeg, selvfølgelig godt nogle ting, jeg synes virker efterhånden, fordi at det kan være her brugt. Mange gange. Ja. Og det der med at sætte det sammen og rækkefølge og alle de der ting der, og hvad der skal, hvilke ingredienser der skal i det og sådan noget. Men jeg vil da virkelig gerne lade mig overraske, hvad hedder det. Men selvfølgelig når du spørger, så, sådan som i går, hvor vi mødes og udveksler idéer og sådan noget, så tror jeg sagde lidt mindre, fordi nogen kunne så godt føle, at det er ligesom kommet ud af min mund før det her, eller... Ja, jeg skal ikke være den, der... Nej, eller altså... Ja. Men til gengæld, så var du hurtigt på med på idéerne, og spændt videre på og gøre det på. Ikke? Ja. Og jeg siger, at det er jo altså, rigtig, rigtig dejligt, og for mig, så skal springe på i en sådan sammenhæng, så er det rigtig dejligt, at der er nogen, der har lang praksistid og ved, hvad der fungerer, hvordan man gør ting, og at det er noget, man er solidt i bunden. Og så samtidig løfter sig og skræber mod årene. Og det er den der blanding af kontinuitet og fornyelse er guld værd, en sammenhæng som det her. Ja. Og så tror jeg faktisk også, at jeg tænker det mindre og mindre som en revy. Altså jeg tænker faktisk som skuespil, som stykke teater. Altså, det har jeg egentlig altid gjort, tror jeg, uden at være klar over det. Men fordi jeg synes, det er det samme. Så spiller vi nogle scener, så kan det være, at så er der selvfølgelig en stil i visse numre, som man skal overholde. Der er nogle retningslinjer, ligesom i tennis, og så er der altså den stille vis, den ekvilibristiske, den sjove, fald på halen osv. Vi skal rundt i sådan nogle ting, men grundlæggende synes jeg, det er egentlig ligesom at spille alt muligt andet. Situationen er jo mere, hvor det nærmer sig også kabaret. Jo, altså jeg har jo kabaret assistenten i hvert fald, kan man godt sige. Men det er fordi, det er det enkle udtryk, som jeg synes jo, og det kunne jeg jo mere, det der med, og så få det ind, altså, til noget stramt og noget, også fordi det er så, karakteren skal sætte sig klart an, når du går ind, fordi der er kun de der tre minutter til det. Og det synes jeg er super interessant at finde hen til det. Og sådan er det jo også, når man spiller
en rolle. Selvfølgelig har man lang tid, så har man et forløb over 2,5 timer, så man skal koncentrere det, men i bund og grund synes jeg, det er det samme. Og det synes jeg jo, at det, der var så skønt sidste år, det var det her med, at vi spillede sammen. Mm-hmm. Altså, at det ikke var nogen øer, og det som Ulla Tordag, vores, en af vores tidligere instruktører, kalder egyptisk teater, hvor man står to skuespillere ved siden af hende. Nå, sagde han det? Ja, det gjorde han. Så står den anden ved siden af og kigger. Nå, nej, det kan da ikke mene jo. Det, altså, at der ikke er noget som helst. Det er bare den vej og den vej. Der er ikke et hæb, og man kunne faktisk godt vende sig og kigge på hinanden. Ikke? Eller, og det er især her, for det er sådan et lille intimt rum, hvor man har mulighed for at spille. Ja. Spille helt, altså man kan jo tillade sig at lave sådan naturalistiske ting nogle gange også. Altså, så skal volumenknappen måske bare lidt op, men man kan jo godt spille i bund. Og Peter? Ja? Du bliver hele tiden nomineret til alt muligt for det der lille enmandsorkester, du er her. Har du så en eller anden nervøsitet over, kan jeg nu blive ved med at præstere lige så god musik som... Nej, det synes jeg altid, man har. Altså, altså det her år har været sådan lidt anderledes, fordi vi både havde hele det der efterløb med priserne og bakken og alt det der. Og så har jeg brugt et halvt år på at lave en revyplade også. Så det er ligesom... en revyplade? Ja, samlet nogle af de bedste sange her fra Karoline. Jeg har haft 10 skuespillere i studiet herfra også. Ja. Så på den måde har sæsonen jo været lang for mig. Altså, ikke? Men altså, jeg besluttede mig for, at den skulle være færdig, inden vi startede prøver. Ja. Fordi ellers... Og det er den. Og så derfor tænker jeg, så må inspirationen jo komme. Som den gerne skal, ikke? Ja. Fordi det er jo afhængigt af, at man altså, ligesom, trykker på knappen og siger, nu går jeg hjem og skriver den her sang til i morgen, og så er den færdig. Mm. Ikke? Det skal helst virke, når vi har så kort tid. Ja. Så. Og der har du fundet en eller anden form igennem de her mange år? Ja. Det, jamen, det er lidt ligesom Kim siger, det der med at nulstille. Ja. At man også i alt andet, hvad man laver, at man virkelig siger, okay, der skal være helt nulstillet. Mm. For ellers kan man ikke. Det går ikke. Men du nulstiller vel heller ikke kun fra år til år, men faktisk fra vise til vise, ja. Fordi der er så mange forskellige rytmer og miljøer og sådan noget. Jamen faren er jo også, at man sådan kan komme til at tænke, har jeg ikke skrevet det her? Ja, selvfølgelig. Det er ligesom lidt, ikke? Altså lidt, hvor man sådan også må være lidt large med sig selv nogle gange og sige, der er kun 12 toner på det klaver, ikke? Altså det kan ikke undgås, at man skriver noget, som måske for 5 år siden, der kunne minde lidt om det, men sådan er det jo. Jo, og så er der også noget med, at du er jo også dig, du har jo også et eller andet sted, din ting, ja, det har du. Jeg synes, at man jo ikke får kastet noget, fordi det, man lavede tidligere, var godt. Nej, men man bliver bare meget opmærksom på, hvad skal man sige, at man, fordi man har et katalog, ikke, at ligesom, det minder om det, eller at kan nogen nu høre, at det er den samme, og det skal man bare holde op med. Bare ligesom kaste sig ud og sige, jamen det er nyt. Hvad er det, den her tekst, der bruger? Præcis. Og, så er og det er en anden, der synger det, og det er et andet setup. Ja. Men der kommer simpelthen en CD med 16 nummer. Den er klar. Altså, den er lanceret. Den er lanceret. Hvornår er det? Det var den 30. april. 30. april, ja. Geni forlancering. Ja. Op i Kulturhuset. Ja. Til generalforsamling. 7. maj forsamling og optræden med Peter Bum. Og Svend Norrup præsenterer på CD'en med små instruktioner. Svend Norrup, det siger mig. Jeg siger dig et eller andet. Det siger mig et eller andet. Ja. Nej, det var simpelthen fordi, det er fra mange forskellige år. Så vi havde brug for ligesom at sige, hvem er det? Hvornår var det? Ganske kort, hvad er temaet? Så der er en lille bitte speak imellem. Og det er faktisk rigtig hyggeligt, sådan at blive sat i. Ja. Det er også det, når man ikke kan se nummeret, så kan der være ting, der får på, som man lige skal spore sig. Og der er altså nogle numre, der må ryge netop på den konto, at vi ikke kan se det. Der er også et mime-nummer på den plade. Det er dejligt. Ghost track. Uden musik også. Jo, det er helt stille. Jo, nu er det ikke lige at lide. Vil du ikke starte med TV2? Jo. Jamen, så er jeg glad for det store hold sammen på min skyld. Spise kage. Gør, hvad I vil, ja. Nej, smørkage. Og du vil også, det er jo sjovt nok, at det er jo selvfølgelig de nye mennesker, der er rigtig spændende for jer. Så nu starter Geir hernede med TV2, og Christiane kan jo så starte med dig. Og ikke drikke kaffe. Og du vil gerne starte med mig. Jeg skal bare sætte dig så. Det er så meget, som jeg drikker hele sidste måned. Eller begynder at...
Tæt sammen. Tæt er du. Jeg må igen have en lille smule. Ja, sådan der. Ja, ja. Nej, det er jo ikke det værd. Jamen, det er meget lige. Ja, og skal vi, så skal vi have gang af hvad? Ja. Hvorfor? Vil du være med det her sted? Bare for at det ikke er bløft. Nu er I midten, gør jeg. Ja. Ja. Nå, i tronstolen. Ja, det er godt. Kan man det? Ja, det er godt. Det er sjovt.